Nej, det er ved at være et stykke tid siden, jeg sidst har lavet nogle opdateringer. Vlog. Igen, som så mange andre gange før, så har jeg lavet nogle stykker, men jeg har ikke navngivet dem, så de ligger hullet på min harddisk. I dag er det den 13. februar 2014, og i morgen, fredag den 14. der er det 14 dage siden, jeg blev udskrevet. Efter en lige præcis 3 måneders indlæggelse på Bispebjerg 13 i dag. Det har også været okay at være ude. Jeg har holdt mig aktiv stort set hele tiden. En god veninde af mig, Maria, var jeg hos de første par nætter. Og så har jeg ellers selv sovet hjemme hos mig selv, men har haft besøg af folk, ude og besøge folk. Har reetableret kontakten til min familie, resterende del af min familie, min mor og far, mine adoptivforældre, og også min bror, som bor her i København. Og der var jeg sammen med her sidste weekend, sammen med hans kæreste, vi lavede noget mad sammen. Og det er dejligt. Desværre er det også bare kommet det, og det er egentlig vist et stykke tid igennem min søster og min far, han er blevet syg. Han har været inde og kemo. Det er ikke cancer, men ja. Han har noget psoriasis indvendigt, altså på knoglerne, som nedbryder hans brusk. Og nu er der en mistanke om, at han har Parkinson, så han skal have lavet en scanning med noget kontrastvæske her i næste uge. Det er lidt hårdt. Det er lidt hårdere. Da jeg fik det at vide, kunne jeg ikke være med. Jeg sad ikke en helt formiddag. Det var tæt på i hvert fald, at jeg sad og græd. Fordi at nu har jeg ikke haft kontakt med dem i et år på grund af alt det her. Men der er mange brækker, der er begyndt at falde på plads. Jeg tror egentlig faktisk, at det er min far, som er den, man kan tale følelser med, har jeg sådan, fra eksterne kilder fundet frem til. Og det kan jeg også godt mærke på, når jeg snakker med ham i telefonen. Han har fødselsdag i dag. Han fylder 62. Eller 61, kan ikke huske det. Jeg har også lige snakket lidt med ham. Men det er hårdt, fordi det her seneste år har været rigtig hårdt for mig på grund af den her angst, men også på grund af alle de andre ting, splittelse i familien, og nu er tingene jo ved at komme tilbage igen til det som normalt i forhold til min familie, og det får mig så bare til at indse, og egentlig også i et kort stykke tid før jeg fandt ud af det her, det med Parkinson fandt jeg først ud af her for nogle dage siden, da jeg talte med min mor, at men jeg tænkte over det i lang tid. Altså jeg ved ikke, måske det seneste halve år har det været op. Hvad nu, hvis der sker noget med mine forældre, mens der er den her splittelse, og ikke får sagt farvel til dem, eller er der for dem. Altså, jeg har haft, der kommer nogle følelser frem, især fra min far, men også min mor. Men min mor har det altid været følelserne for. Men jeg begynder at forstå nu, at de har sgu erkendt, at der har været nogle ting dengang. Og det er nok min far, det er nemmest at snakke med det om, har jeg så fundet ud af. Og det gør bare ondt, at ens far, som man har misforstået, og potentielt har en sygdom, som bare er noget skidt. Ikke en degenererende sygdom, hvor man skal se sin far blive gradvist mere svækket, og ikke i stand til at styre sin krop.
Jeg ved ikke så forfærdeligt meget om Parkinson, foruden det jeg selv har undersøgt, da jeg havde mistanke om, at det også kunne være noget, jeg kunne have igennem det her år, hvor jeg har kæmpet meget. Det der med familie, dem har man jo ikke for evigt, men mens de er her, så har man dem. Og det har jo været svært. Ja, det gør mig ked af det. Jeg ønsker, jeg havde økonomien til at bare kunne tage det over at være hos det. Nogle gange, det har jeg desværre ikke. Jeg bare lige kunne tage en flyver eller et tog til Jylland. Men i og med at jeg ikke arbejder og været indlagt, og mit eksistensgrundlag, det er yderst begrænset. Altså jeg får betalt de ting, jeg skal, men mit netto budget per dag er meget lille. Jeg har opdateret mit CV, som der, og alt det der jo, og jeg begyndte sådan at kigge lidt efter arbejde. Jeg skal i gang igen. Jeg havde godt nok tilbagefald her i natten til onsdag, hvor jeg drømte, og jeg havde hjertestop, og så vågnede jeg, og så fik jeg galopperende hjerte, og så tog jeg nok så frem og så faldt jeg heldigvis i søvn igen. Og så sov jeg faktisk til klokken 2 om eftermiddagen, men den nat, den havde også været et rent helvede. Og det var onsdag dag også. Jeg var ikke uden for en dør, jeg kunne ikke. Jeg var angst, konstant angst, og følte, at jeg skulle besvime og alt muligt. Altså, det var rigtig træls, fordi ellers havde jeg sådan set klaret mig rigtig godt op til siden den 31. januar. I forhold til at være ude af aktivitet af frivillige igen og alle de her ting, og der sker så mange ting, og møder mennesker og socialt, og været i byen et par gange, ikke noget voldsomt, men har jo været i byen, men også kaffeaftaler og sådan nogle ting, og rent motionsmæssigt er der ikke sket noget endnu desværre. Jamen livet det er ikke retfærdigt, livet det er som det er, og jeg har bare svært ved at forholde mig til, at det har været så turbulent i forhold til mig, og så hvis min far han skal til at kæmpe med sådan noget her, det har aldrig sket med. Jeg vil gerne have ham rigtig mange år endnu, så hvor jeg kan være der for ham, være der for min familie. Der er en kultur, der skal ændres i min familie, når vi ikke taler om følelser. Det gør mig og min søster. Og mig og min bror er også snakket også lidt om det her, da vi mødtes i søndags. Men jeg tror, jeg stopper den opdatering nu, men altså summa summarum er simpelthen, at det går fremad med mig. Angsten, den er stadigvæk en del af mig. Jeg håber ikke, den bliver permanent. Det har den jo været godt nok i snart et år, men intet her i livet er jo statisk, så jeg håber da, at jeg får styr på det. Jeg passer mine psykologsamtaler, og jeg passer mine samtaler med min kontaktperson på personlig psykiatrien. I går, onsdag, var en undtagelse, der skulle jeg have været frivillig. Det magtede jeg så ikke, så det er jeg lidt træt af. Det var sådan en dum dag. Ja, jeg stopper her.